Jamen det mener jeg egentlig er rigtigt, i hvert fald i 9 ud af 10 gange. Jeg tror, der er rigtig mange børn, der er opvokset hjem, hvor det ikke er decideret selvforskyldt. Måske i hvert fald deres forældre, der er med til at give dem noget mad, som ikke er decideret sundt. De er måske heller ikke med til at motivere dem til at dyrke noget motion, så man kan holde den slanke linje. Så kan man diskutere, om det er selvforskyldt eller ej. Det er i hvert fald deres forældre, der er med til at præge dem i den retning, og det er nok ikke noget altid, at børnene selv har valgt. Så dem vil jeg sige, det er det ikke selvforskyldt for. Jeg vil også sige, at der er rigtig mange mennesker, der har svært ved at tabe sig, og har nogle andre faktorer, der spiller ind. Men det, jeg synes, der er allervigtigst, er faktisk, at der skal være plads til forskellighed. Der er altså nogen, der vælger at sige, at jeg er rigtig glad for mad, derfor skal man have mulighed for også at skille sig lidt ud og spise noget, uden at det omgivende samfund ligesom kigger ned på en eller kigger skævt. Og det synes jeg egentlig er det allervigtigste, altså der er plads til den her mangfoldighed. Det tror jeg faktisk er det vigtigste. Men ja, altså fedme er i 9 ud af 10 gange er det selvforskyldt, men der er rigtig mange situationer, hvor det ikke er.